Den skinner jo altid solen her, og vi har sol til den går ned, ikke? Lige meget hvor. Den er over det hele, og det har... Ja, jeg kan have nogle planter nu, jeg aldrig har haft før. Det er jo bare lykken. Vi flyttede herud i 1973 Ja. med 3 unger og en hund, og jeg fulgte med. Og vi bliver boende, og vi er glade for at være her. Jeg tænker på, at vi i 17 meddelte beboerne, at nu var alle dem, der var genhuset, permanenthuset, de kom aldrig tilbage. Så var det jo en stor ting at skulle fortælle beboerne, at nu skal jeres bygninger rives ned. Så det var en ubehagelig oplevelse, men også en nødvendig oplevelse på grund af de ting, der nu var det økonomisk mulige. Egentlig var det lidt af en tragedie, fordi vi snakker om 180 lejligheder med en masse pensionister, som havde levet deres liv herude sammen med os. Egoistisk set var gevinsten for os jo ubetalelig. Ja, det var det, jeg frygtede mest. Det var, at vi også skulle flytte. Jeg havde allerede boret nogle kroge op i væggen, til vi kunne lænke os fast i, hvis de var krumme, fordi vi havde nægtet at gøre det. Men det skete ikke. Nu når vi ser tilbage, for jeg en søndag ringede ind til bestyrelsen og sagde, nu på mandag blev det offentliggjort, og så til i dag. Nu er der 5 højhuse, der er nedlagt. Det er gået efter min mening over al forventning. Der var nogle indkøringsproblemer, støjmæssigt, støvmæssigt, men jeg synes, vi har taklet det rigtig fint. Og jeg vil sige, at den sidste byggeplads, tror jeg, er forløbet betydeligt bedre, end vi havde regnet med, faktisk. Nedrivningsfirmaet, de blev jo dygtigere til at pakke husene ind. De blev så også dygtigere til at rive det ned. Vi synes, det var så spændende. Vi kunne se hver morgen, når klokken var 7:01, at så kørte føreren op der og skulle styre kranen. Og det var jo en fest at se på. Jeg vil sige, at det, der har fungeret allerbedst i forbindelse med det her, det har nok været, at vi har givet folk så meget information. Og det er informationen, der gør, at folk bliver rolige. Jeg synes, de har taget udvidet hensyn til os beboere. De kunne bare have sagt, at vi skal bare rive ned. Det gjorde de ikke. De tog sig altid tid til at forklare. Jeg forstår udmærket godt alle de frustrationer, der har været i forbindelse med det hele, især med vores nedrivninger. Men vi vil også sige, at vi gør virkelig et forsøg nu på at få beboerne til at se fremad og se det positive i alt det, der skal ske. Altså før nedrivningen, der gik jeg en del og bandede herude i haven for alle de planter, der gik ud, der ikke kunne trives. Der var 2 store højhuse, der var hele gangbroen, alt lys var væk. Det er blevet godt nu. Rigtig godt. Vi har jo stadigvæk betonblokkene, og det kommer vi aldrig af med. De er her, og de er ikoniske. Men selvfølgelig skal de også opdates, og det skal vi både indvendigt og udvendigt. Og så synes jeg, det er helt fantastisk at snakke med beboerne i dag, der førhen ikke kunne leve uden deres højhus. Nu absolut ikke ser højhuse igen. Ikke nogen nye højhuse. Nej. Under ingen omstændigheder. Vi har jo haft et projekt, der hedder Fremtidens Brøndby Strand, der jo har arbejdet med, at her skulle genopføres højhuse. Det er ikke muligt i de nuværende højder at komme op, så det er taget af bordet igen. Og der var ikke én beboer, der syntes, det var kedeligt. De var i hvert fald forstående for og sagde, hurra, vi skal ikke have højhuse op igen. Ja. For når man ser plancherne deroppe og ser, hvad man har planer om, jamen, så vil alle jeg har ud at bo. Det, som jeg ser fremtiden i hvert fald, at det fællesskab, der er her, det også kan fortsætte. Og det tænker jeg, det kan med de beboere, vi har.